Velkommen til Tænkehatten Video. I dag tager vi kig på uhyggelige monstre, du ikke vil møde. Det her er Bigfoot, og det er et af de mest berømte monstre i verden. Ifølge øjenvidner er Bigfoot et stort behåret humanoid væsen, der siges at bevæge sig lydløst gennem de tætte nordamerikanske skove. Selvom mange mennesker har forsøgt at fange glimt af dette legendariske væsen, har videnskaben stadig ikke kunne levere overbevisende bevis for Bigfoots eksistens. For nogle er Bigfoot blot et resultat af overtro, mens andre fastholder troen på deres virkelighed, baseret på generationer af lokale beretninger og øjenvidner. Uanset om det er et væsen af kød og blod, eller blot et symbol på vores fascination af det ukendte, forbliver Bigfoot for nu et mysterie. Det her er Slenderman. En mystisk og uhyggelig skikkelse, som dukkede op på internettet og på mange måder blev en del af virkeligheden. Slenderman kan beskrives som et højt og tyndt ansigtsløst væsen, der iførte sort jakkesæt. Historien om Slenderman begyndte som en internetskrøne, men den spredte sig hurtigt og blev en del af skræmmende fortællinger, videoer og endda videospil. Til trods for at Slenderman er en skabning af fantasi, har den evnen til at fremkalde ægte frygt hos mennesker over hele verden. Grænsen mellem virkelighed og fantasi kan til tider næsten blive opløst, og fantasi kan skabe en ny virkelighed. Slenderman har bevist, at der ikke er langt fra fantasi til mord. Historien om grisedamen begynder for over 100 år siden, tæt på en lille by. Der boede en ældre mand med sin kone på en grisefarm langt væk fra byen uden naboer i nærheden. En dag fødte konen en pige med et deformt ansigt, der fik hende til at minde om en gris. Pigen blev mobbet af de lokale børn, og den eneste, der var sød mod hende, var hendes mor. Hendes far skammede sig over hende, og han havde sat et grisehoved på hende for at ydmyge hende. Moren døde desværre tidligt, og drevet af ensomhed og had, tog pigen hævn ved at dræbe sin far og begrave ham med et grisehoved. Efter dette levede hun isoleret og alene på gården, og blev kendt i lokalområdet som grisedamen. Ingen turde besøge hende, og dem der gjorde forsvandt sporløst. Selv efter hendes død, fortsatte hun med at dræbe. Den her dukke er meget hjemsøgt. Historien om dukken Robert begynder i starten af 1900-tallet, da en lille dreng med navnet Eugene R. Otto fik en håndlavet dukke af en tjenestepige. Dukken Robert blev hurtigt midtpunktet for mystiske og uhyggelige hændelser. Dukken skulle nemlig både have talt og bevæget sig på uforklarlig vis. Ting forsvandt ofte, og om natten var der ualmindeligt meget larm og støj. Eugene fortalte flere gange, at det var Robert, som lavede balladen i huset. Men det var ikke kun Eugene, der så Robert bevæge sig. For flere naboer så dukken bevæge sig fra vindue til vindue gennem huset. Selv efter Eugenes død, fortsatte Robert med at skræmme livet af folk, og mange tror, at han blev forbandet af tjenestepigen. Dukken Robert befinder sig nu på Fort East Martello Museet, hvor han har boet siden 1994. Det her er den smilende mand. Han dukkede pludselig op for omkring 10 år siden, og han skræmte flere mennesker, der bevægede sig rundt alene om natten. Den smilende mand er et menneskelignende væsen, der forfølger og jagter mennesker, når det er blevet mørkt. Han beskrives som en meget høj mand, iført et gammelt og slidt jakkesæt. Han stiger uden at blinke, og han har altid et stort, uhyggeligt smil, der næsten virker tegneserieagtigt. Nogle tror, at den smilende mand er et rumvæsen eller et spøgelse. Hvorimod andre tror, at han bare er en uhyggelig og sindssyg person, der opfører sig meget uforudsigeligt og forfølger folk uden grund. Uanset hvad, har man ikke lyst til at møde den uhyggelige, smilende mand midt om natten. Tænkehatten bøger hjælper, når det spøger. Vi har både japansk, kanin, gris, blod og børn. Køb en bog og bliv klog. Det her er den uhyggelige Mothman. Tilbage i 1966 var der flere mennesker i West Virginia, som spottede dette mystiske væsen. Observationerne fortsatte over et år, hvor lokale rapporterede om en skikkelse med 3 meters vingefang og glødende røde øjne. En kvinde beskrev skabningen som en slank, muskuløs mand med store vinger, men hun kunne ikke se dens ansigt på grund af dens hypnotiske øjne.
Mange mente, at dette mystiske Mothman-væsen måske boede i et forladt og tomt atomkraftværk. Andre mente, at monsteret var et fejlet eksperiment eller et rumvæsen, og at regeringen prøvede at skjule sandheden om det. Monsteret forsvandt pludseligt efter en bro kollapsede og dræbte 46 mennesker. Sidenhen er dette monster kun blevet set enkelte gange, med mange års mellemrum. Det her er verdens mest uhyggelige dukke. Historien starter tilbage i 1970'erne, da to unge sygeplejerske studerende, Donna og Angie, delte en lejlighed, hvor uhyggelige ting fandt sted. Donna havde nemlig fået en dukke, men ikke hvilken som helst dukke. Det var nemlig dukken Annabelle. Håndskrevne beskeder på papir dukkede op, ting blev flyttet, og de to unge kvinder følte sig altid overvåget. I starten troede de bare, at dukken var hjemsøgt af en død pige. Men en dag blev deres ven Lou angrebet af onde kræfter, der efterlod et kloaftryk på hans bryst. Dette fik Donna og Angie til at søge hjælp fra eksperterne, Ed og Lorraine Warren, som afslørede, at dukken var besat af en ondskabsfuld dæmon. Efter en eksorcisme blev Annabelle spadet inde i en særlig kasse for at forhindre dæmonen i at skade andre. Annabelle befinder sig nu i Warrens okkult museum, hvor hun er låst inde. Historien om kaninmanden har skræmt mange, og han har givet mange børn uhyggelige mareridt. Legenden om kaninmanden begyndte tilbage i 1904, da et sindssygehospital lukkede, og det lykkedes flere patienter at stikke af. Efter en omfattende jagt fandt politiet de fleste, men to undslap ind i skoven. Marcus A. Wolster og Douglas J. Griffin. Kort tid efter begyndte der at dukke en masse døde kaniner op rundt omkring i skoven. Efter mange måneders jagt blev Marcus fundet død, og nu begyndte der også at dukke flere døde mennesker op. Douglas blev efter lang tid fundet af politiet, men han nægtede at blive fanget, og han hoppede derfor ud foran et tog, imens han grinte sindssygt. Siden den dag har kaninmanden hjemsøgt området, og han er kendt for at dræbe mennesker omkring Halloween. Troen på kaninmanden og hans åndelige tilstedeværelse skaber stadig frygt, og de lokale undgår derfor området. Blodige Mary er en uhyggelig legende, der har hjemsøgt utallige mennesker gennem flere generationer. Historierne varierer, men de fleste beretninger fortæller om hendes voldsomme blodige død og hendes trang til at hjemsøge dem, der kalder på hende. Når nogen udfordrer skæbnen ved at gentage hendes navn foran et spejl tre gange, risikerer de at bringe hendes vrede over sig. Hendes blege ansigt, omgivet af blodigt hår og kulsorte blodige øjne, kan pludselig dukke op i spejlet, og hendes rasende ånd kan jage dem ud i den virkelige verden. Det siges, at hun trækker sine ofre ind gennem spejlet til en anden verden fyldt med smerte og tortur. På den måde er flere efter sigende forsvundet sporløst, for Blodig Mary er ikke kun en legende. Hun minder os nemlig om at være forsigtig med, hvad vi kalder frem i mørket. Psst! Hvis du smider en kommentar ned i kommentarfeltet, har du muligheden for at blive dagens kommentar og komme med i næste video. Hvad venter du på? Skriv en kommentar! Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne et like og klik også rigtig gerne på subscribe-knappen. Tak fordi du så med, og pas godt på dig selv.